Jeg står nu her klar og har pakket. Ja, det lykkedes. Og den store taske, den vejer. Og posen der, den er fyldt med 20.000 perler og en masse modellervoks til børnene, som jeg ikke havde plads til. Så nu håber jeg, at nogle af de kære deltagere fra Follow, de har plads til et par perler. Men ja, jeg venter lige på at blive hentet nu her, og så er det bare afsted til Billund Lufthavn. Og skal vi tjekke ind, og jeg skal møde teamet, og jeg glæder mig helt vildt. Så der kommer Heidi, susende. Hun er klar. Faktisk spot on. Skal vi lige sige hej til hende? Hej Heidi. Godt at se dig. Hey, hej. Jeg henter lige mine ting, de står lige om hjørnet. Ja, så fint. Så er vi kommet her til Billund Lufthavn, og skal med flyet derude, som I kan se. Og ja, vi sidder her og venter. Hele teamet. Super nice. Er I forventning? Ja. Ja. Michael han har været i gang siden meget tidligt i morges. Ja. Kommer ind fra Sjælland af. Ja, det var en hård tur jo. Ja, det må man sige. Så når vi har rejst, når vi er færdige, så 24 timer. Ja, i hvert fald. Sådan. Og her bliver talt de cool cash. Det er det, vi regner med her. Cool cash. Så det er bare så godt. Yes. Så er vi faktisk lige på vej op i luften, og jeg må ikke filme det her, tror jeg ikke, men jeg synes lige, I skal se med. Så Vi ses Danmark. Så er vi lige landet i Istanbul. Dejligt vejr, frisk, solen skinner. Ja, og vi skal med bus ind til lufthavnen. Tjuhej, hvor det går. Jeg ved ikke, om I kan se det, men herude bagved holder en stor flyver. Og den skal vi med lige om lidt. Vi skal flyve i 12 timer, og vi er ved at være godt trætte. Klokken den er ved at være sådan 1:30. Og ja, jeg tror, vi alle er ved godt mod. Vi er alle ved godt mod. Men vi er bare super trætte. Jonathan, han er så frisk, han er klar til at danse lige om lidt igen. Ja. Og jeg vil bare sige, at der er en, der er gået kold, og hun ligger herovre. Der ligger hun. Det er også okay. Det har været en lang tur. Men faktisk så kan jeg se, at folk de sådan er begyndt at gå i kø til at boarde. Så det tror jeg også snart, vi gør. Så har vi fløjet i 10 timer eller sådan noget. Og vi er godt trætte, men vi er stadigvæk ved mod. Og vi er blevet placeret lidt forskelligt. Der sidder et par stykker her. Mark og Thomas har spenderet tiden heroppe. Og Emma er lige oppe og holdt med ørerne. Så har vi andre, vi har pladser nede bagved, sådan gennem den dør der. Men det er godt. Jeg tror, vi vil godt mod stadigvæk. Det oplever jeg ligesom. Skal I lige have et lille view ud af vinduet? Det synes jeg, I skal. Jeg kommer her. Det er Thomas, der lige en uforskarpet flot flyvinge. Ja. Det er hvad man... Ses i Manila. Warm it is. Vi er lige ankommet, og det er super varmt her. Vi skal over her.
Det er meget dejligt, hva'? Det er dejligt. Det er super lunt! Nå, vi skal se, om vi kan finde vores vans et eller andet sted.